Jeg hedder Lene, og jeg er en af skolens tre mediefagslærere. Mediefag, det er et fag, der både har en praktisk del og en teoretisk del. I den praktiske del, der filmer vi og klipper film, og i den teoretiske del, der ser vi film og analyserer vi film. Jeg underviser i mediefag. Jeg skal fortælle jer lidt om mediefags teoretiske side. Til at starte med, så lærer man en masse filmiske virkemidler at kende. Man kan sige, det er en værktøjskasse, vi kan bruge senere, når vi skal analysere film, tv-serier og dokumentarer og lave nogen selv. Vi skal arbejde med billedbeskæringer, perspektiver, kamerabevægelser, klipning og med lydsiden, med karaktererne, med dramaturgien. Vi kan for eksempel bruge en bog som mediefag.dk eller den, der hedder Fokus. Og I får en grundig indføring i filmens byggesten. Holdet er med til at vælge, hvorfor et teoretisk emne, der skal arbejdes med, hvilken periode, genre og instruktør, man vil gå i dybden med. Udover film og tv, arbejder vi også med sociale medier og digitale platforme, og du får også en indføring i filmhistorien. I den praktiske del, der foregår det ofte på den måde, at man kommer ud og filmer, når man har haft noget teori, for så at bruge den her teori i praksis. Og det betyder, at mediefag er et fag, hvor man ikke kun sidder og modtager undervisning, man kommer også ud og filmer. På den måde, så får man lidt afveksling i undervisningen. I starten af skoleåret, der laver man små optagelser, senere hen kommer man til at lave små film på for eksempel 2 minutter, senere 6 minutter. De film kan man selv bestemme, om skal være dokumentarfilm eller fiktionsfilm. Og man bestemmer selv, hvad de skal indeholde. Det vil sige, hvis det er en fiktionsfilm, så skriver man en manuskript med den handling, man har besluttet sig til. Og så laver man storyboard, hvor man tegner, hvordan filmen skal se ud, sådan så man er sikker på, at det ser flot ud, og at man får brugt nogle af de teknikker, man har lært i den teoretiske del. Jeg hedder Rie. Jeg underviser i mediefag på Frederiksværk Gymnasium og HF. Jeg skal fortælle en lille smule om, hvordan I går til eksamen i mediefag. Den er todelt. I går, laver en på forhånd en produktion, en gruppeproduktion, som I går op i som en gruppe, hele gruppen sammen. Og så når I er færdige med det, så går I ud, og så trækker I et spørgsmål i noget, I har arbejdet med i undervisningen. Og så skal I komme ind individuelt og lave en analyse af enten et stykke fra en film eller fra en tv-produktion. Og I får én sammenlagt karakter. Og den eneste forskel på C-niveau og B-niveau er, at den produktionen er lidt længere på B-niveau. Hej igen! Forudsætning for at få mediefag på B-niveau er, at du allerede har fuldt undervisning på C-niveau.